Bevis for, at sinus til v er lige med mod delt med hyp, og at cosinus til v er lige med hos delt med hyp. Det kan vises i en enhedscirkel, hvor der er 2 trekanter tegnet ind. Den lille her og den store her. I den lille, der har den en hosliggende side, der er cosinus lang, og en modstående side, der er sinus høj, og en hypotenuse, der er 1 lang, fordi at radius i en enhedscirkel altid vil være 1. De her 2 trekanter, de er ensvinklede, fordi de deler vinkel V, og de begge har en ret vinkel. Og de 2 trekanter, de kan også ses hernede, som jeg har tegnet. Først så vil vi finde skalafaktoren mellem den her og den her, de 2 lange hypotenuser. Og vores skalafaktor, den kalder vi f. Og den finder vi som sagt mellem de her 2, så den kommer til at hedde hyp delt med 1. Og det giver bare hyp. Så vores skalafaktor er hyp. For at bevise sinus til v, så skal vores sinus til v ganges med vores skalafaktor hyp, og det skal så til sammen give mod. Så den kommer til at hedde mod er lige med sinus til v gange hyp. For så at isolere sinus til v, så deler vi med hyp på begge sider. Så den kommer til at hedde sinus til v lige med mod delt med hyp. Og nu er den bevist, fordi at det giver det samme som den heroppe. For at bevise vores cosinus til v, så skal vi gange cosinus med vores skalafaktor hyp, og det skal så til sammen give hos. Så den kommer til at hedde hos er lige med cosinus til v gange hyp. Og så gør vi det samme som før med at isolere cosinus til v ved at dele med hyp på begge sider. Så den kommer til at hedde cosinus til v er lige med hos delt med hyp. Bevis for, at sinusrelationen er a delt med sinus til store A lige med b delt med sinus til store B og c delt med sinus til store C. De her formler kan man sætte lige med hinanden, fordi forholdet mellem alle de her sider i en vilkårlig trekant altid vil være det samme. Man beregner arealet af en vilkårlig trekant på 2 måder. Tager man udgangspunkt i vinkel A, så vil formlen for arealet hedde en halv gange b gange c gange sinus til store A. Og tager man udgangspunkt i vinkel B, så vil formlen hedde en halv gange a gange c gange sinus til store B. Og fordi at den her trekant selvfølgelig kun har et areal, så kan man sætte dem lige med hinanden, sådan at den vil hedde en halv gange b gange c gange sinus til store A er lige med en halv gange a gange c gange sinus til store B. Og for at reducere det her stykke, så kan vi allerede se, at en halv på begge sider vil gå ud med hinanden, og at c på begge sider vil gå ud med hinanden. Så de halve forsvinder, og c forsvinder. Så den nu bare kommer til at hedde b gange sinus til store A er lige med
A gange sinus til store B. Og for at isolere A, så deler vi med sinus til store B på begge sider. Så den vil hedde A lige med B gange sinus til store A delt med sinus B. Og for så at få sinus til store A over på den anden side sammen med A, så deler vi med sinus til A på begge sider igen, sådan at den endelige formel vil hedde A delt med sinus til store A er lige med B delt med sinus til store B. Så har vi altså bevist, at det her er det samme som det her. Bevis for, at arealet i en vilkårlig trekant defineres ved at være en halv gange A gange B gange sinus til C. Vi ved i forvejen, at arealet i en trekant også kan defineres ved at være en halv gange HA, som er her, gange A. Og den kender vi også normalt som en halv gange højde gange grundlinje. Vi vil gerne have isoleret HA, og det gør vi ved at bruge sinus lige med mod delt med hyp. Og den kan vi bruge, fordi vi nu har dannet en ny retvinklet trekant med punktet D, så vores trekant kommer til at hedde ACD. Vores modstående svarer til HA, og vores hypotenuse svarer til B. Så vores nye sinusformel kommer til at hedde sinus store C lige med HA delt med B. Vi vil som sagt gerne have isoleret højden HA, og det gør vi ved at gange med B på begge sider, sådan at den kommer til at hedde HA er lige med B gange sinus til store C. Og fordi vi nu har fundet ud af, hvad HA er lige med, så kan vi indsætte det, som HA er lige med, ind på HA's plads op i den her formel. Så nu kommer den til at hedde T er lige med en halv gange A gange B gange sinus til store C. Og så kan man altså se, at det bare er det her, der er sat ind på HA's plads her.